2001, den 11. september, fløj to terrorister ind i tvillingetårnene World Trade Center, hvor der omkom 2605 mennesker. Derefter gik USA i krig samt 59 andre lande i Afghanistan for at bekæmpe terror. Et af de lande var Danmark. Det dårlige politi i Afghanistan var før i landet en plage for befolkningen, men nu hvor de får hjælp til at blive bedre politi og få en bedre uddannelse, kan den afghanske borger igen være tryg for politiet. Over 200 afghanske politifolk bliver sendt afsted på et 8 ugers langt kursus for at blive bedre politifolk. Her får de international hjælp. I Afghanistan, der hjælper vi det afghanske politi til at få en uddannelse, så de kan blive bedre selvpas på landet og sådan noget. Og så tager vi de bedste, dem der er klar til bedst til uddannelsen, og giver dem hjælp, træner dem i at være en slags leder, så de kan være en slags leder for de andre politimænd. Så det er også noget af det, vi prøver at gøre hernede i Afghanistan, så de kan være selvstændige. I 2001 gik der 700.000 drenge i skole i Afghanistan. I dag går der 7,5 millioner børn i skole i Afghanistan. Her er en tredjedel piger. Om formiddagen er det drengene, der går i skole, og om eftermiddagen er det pigerne, der går i skole. 5 millioner flygtninge er vendt tilbage til Afghanistan. Her i Afghanistan, der prøver vi at hjælpe det afghanske politi med at blive bedre, så de får en god uddannelse. Vil I vække det? Go! Tænd op på! Action! Action! Ej!